Lad os tage en snak om grise. Solide danske avlstraditioner og kvalitet, som er verdensberømt. Det er en branche, vi kender rigtig godt, og som vi er stolte af at være en del af. Vores historie går mere end 30 år tilbage i tiden. Helt nøjagtigt tilbage til 1991. Stifteren Peter J. Jensen blev kontaktet af østtyske landmænd, som savnede pålidelige samarbejdspartnere fra Vesten. Han startede med at stå for driften af svineproduktioner i Østtyskland, men ændrede snart fokus til transport og formidling af grise. Det er det, vi i dag stadig er kendt for hos DTL og det gode købmandskab. Vi står for formidling af 2,4 millioner smågrise og over 100.000 avlsdyr hvert år, og vi sikrer dig en god pris. Vi har en mission, og det er at tage sikker og pålidelig hånd om hele transportlogistikken af smågrise og avlsdyr i både Danmark og udlandet. Du er ikke en kunde hos DTL. Du er vores samarbejdspartner. Vi har et stort økonomisk ansvar over for dig, og det tager vi alvorligt. Sammen med vores dyrlæge sikrer vi mere værdi og kvalitet i din produktion. Vores rådgivning hjælper dig med at optimere produktiviteten, så både du og vi får den bedste kvalitet. I fællesskab kan vi sikre den optimale trivsel og økonomi for dine grise. En aftale er en aftale, og den sætter vi en ære i at overholde. Og i fællesskab sikrer vi, at prisen for grisen bliver god. For en dansk kvalitetsgris er værdifuld, og det ved vores aftagere i ind- og udland. Du kan regne med os hver gang. Det giver tryghed for dig som producent, men også for hele logistikkæden, efter grisen forlader stalden. DTL er min samarbejdspartner. Vi stiller hinanden stærkere i medgang og modgang. Relationen er baseret på 100% tillid, loyalitet og fleksibilitet. En aftale er en aftale, og jeg kan altid regne med Torsten og resten af DTL. Vi brænder for at levere det bedst mulige produkt til landmændene. Det ligger i vores natur. Torsten Simonsen står i spidsen for DTL, og han har været med i næsten 20 år, siden 2010, som ejer. Torsten er opvokset på en gård i den sønderjyske by Ballum. Han kender og har altid haft sin gang i landbrugsmiljøet. Han ved, hvad der forventes af en professionel samarbejdspartner i et professionelt landbrug. Holdet bag Torsten er blevet større med tiden, men den personlige relation til svineproducenterne er stadig vigtigst. Og Torsten er altid klar på en god snak om grise. Hos DTL ved vi, hvad vi snakker om. Derfor får du altid den service og faglige opbakning, du har brug for i forhold til din produktion. DTL er strategisk velplaceret i Padborg, som er et naturligt transportknudepunkt til vores største eksportmarked, Tyskland. Vi har hele 17 lastbiler på vejene, hvoraf 7 af dem er specialbyggede SPF SUS lastbiler. Det gør det muligt for os at transportere smågrise og avlsdyr nænsomt og driftssikkert i både indland og udland. Du skal ikke spekulere over alt det administrative. Det har vi styr på gennem hele processen, og vi sikrer levering til tiden. DTL sætter en ære i nære og lange relationer, også når det gælder vores eksport. Vi ønsker fuld åbenhed, og at alle partnere i samarbejdet kender hinanden. Det sikrer tillid og ikke mindst den gode handel.